fremmest kæmpe tillykke med din 60-års fødselsdag. Og det giver jo altid anledning til lige at tænke tilbage. Og så har jeg faktisk tænkt, at den første fødselsdag, jeg var med til at fejre, det må have været din 19-års fødselsdag. Så det er alligevel et godt stykke tid siden. Og jeg tror, den bedste måde er der nogen, der har fortalt, fordi det er jo stadig mærkeligt for os, at vi er nået dertil, hvor vi er. Men det var nok din søster, der sagde, det er ikke så meget det, jeg bliver 65 år. Det er mere mærkeligt, at min søster bliver 60 år. Og jeg har en lille søster, der er 60 år. Og det er stadig meget mærkeligt at høre i vores ører. Fordi det er bare slet ikke den opfattelse. Men tiden flyver, og som vi altid taler om, så handler det om at være i nuet. Og det synes jeg på alle måder, du og jeg oplever hver dag. Og især for dig, dit store engagement, både i mit liv og i mine interesser, men også i vores børns liv og deres interesser. Og som jeg tænker, du er et unikum. Og det er jeg vidst fra første gang, jeg så dig. Og derfor er jeg super, super glad for, at vi kan fejre det sammen med alle vores gode venner og familie. Nye som gamle venner, som er her i dag, også nu for første gang. Ja, i dag tager du endnu et skarpt hjørne, og jeg er glad, stolt og ydmyg og taknemmelig over at have været sammen med dig i hvad jeg har regnet mig frem til må være 42 år. Det er meget, meget unikt. Mange, om ikke alle, som vi møder på vores vej, nye som gamle, er enige om, at du burde fandme handle det. For at kunne have holdt mig ud i alle de år. Og det kunne jeg da godt være tilbøjelig til at være enig i. Men som jeg siger, det er heller ikke alle, der ved, hvad der foregår, når døren er lukket, og hvordan det så i virkeligheden går for sig. Men de ved jo ikke bedre. Men derfor har jeg brugt, og tro mig, jeg har brugt ufattelig meget tid op til den her dag. Så hvis du har følt, at jeg lige har været lidt ukoncentreret en gang imellem, så er det ikke uden grund. Og det, jeg har brugt rigtig meget tid på, det er at finde ud af, hvordan jeg kunne, i hvert fald i et eller andet omfang, få rettet op på alle de ting, jeg har gjort forkert. Og det er svært. Men jeg ved, jeg har trådt ved siden af. Men jeg har trådt ved siden af rigtig mange gange. Og det er blevet påtalt. Jeg kan da i hvert fald sådan komme i tanke om også i andre fødselsdage, hvor jeg har så givet Susanne en gave, som jeg synes er fuldstændig fantastisk. Lavpunktet vil jeg nok tro, det var, da vi har boet i Brumme. Der fik hun simpelthen det vand skruemaskine, for jeg manglede lige sådan en. Der blev sgu ikke klappet. Jeg husker også, at jeg i hvert fald indtil flere gange har bragt dig ud i nogle situationer omkring specielt det med biler, som jo har fyldt meget i vores liv. Sandra og mig, jeg tror vi gør det næste weekend, har snakket om, nu skal vi fandme også have lavet den liste over biler. Jeg tipper på, det er et sted mellem 110 og 130 biler, der har været igennem systemet. Og nogle af dem har også været Susannes. Og en gang imellem har jeg så også bragt derud i noget frygteligt lort. Hvor jeg har sagt, skat, du bliver nødt til at... Jeg tror faktisk også, det var ude på. Nej, det kan jeg ikke huske. Men jeg har lige meget. Jeg sagde, du bliver nødt til at slippe, hvad du har. Ned og tømme din bil, for der kommer en, jeg har solgt den, den kommer med til. Det blev der ikke klappet af, kan jeg sige. Så derfor har jeg så også, og det ved du, uden at koordinere med dig, forsøgt lige at få rettet den del op. Og nu bliver jeg nødt til at gå en lille tur. Jeg skal lige herovre bagved. Så håber jeg, at jeg finder den rigtige. Nå, du skal have en ny bil, så. Derfor vil jeg gerne kigge den her, som du gerne vil pakke op. Jeg har selvfølgelig forberedt mig til lejligheden. Ja, det bil, siger med. Men for et stykke tid, sidste uge tog jeg faktisk Sanne ud på en lille tur. Du må godt lige vente et øjeblik. Men så tog jeg faktisk Sanne ud på en lille tur, og da vi boede i Sorø, så kørte vi altid til Ringsted eller til Slagelse, når vi skulle ud og have det frokost på en café. Når vi så bor der, hvor vi bor nu, ikke rigtigt der, hvor vi bor nu, men der, hvor vi boede før, så kørte vi altid til Sotogrande eller til Puerto Banús. Det kender vi nogle af os. Og så derfor valgte så sagde jeg til Sanne sidste uge, vi vil lige lande igen, og vi har været hjemme, og det har været pissegråt, og så sagde på fredag skal vi fandme bare, nu kører vi fandme en tur til Puerto Banús, og så kører vi ned på Jacks og får, der har vi også været alle sammen, og får et eller andet, og så
Men så er min bil også 3 år gammel nu, så er jeg så kommet ind i et loop, hvor jeg tænker, den skal hele tiden serviceres. Så jeg sagde, så lad os gå ned og kigge på, jeg gider ikke tage med ned, så kigger vi det, og så kan vi også lige steppe ind ved siden af og se, hvad de har. Så det gjorde vi, og så kom vi ind i, der ligger en BMW-forhandler, og så ligger der en Porsche-forhandler, og så der, hvor jeg købte barten ligger, så er det sådan en lille gade med bilforhandler. Og stoppede, og så gik vi bare ind i butikken og siger sådan, prøv at se den er pakket ind, og der kommer nok en eller anden, og så gik hun videre. Og så sagde hun, skat, den er til dig. Og den kan du jo vise. Så det bliver jeg nødt til at gøre i sidste uge. Så prøv at høre, det kan du godt stoppe med det der sted. Sanne, kan vi ikke lige lade det billede gå rundt der? Nå, det kan vi godt. Ja, whatever. Nå, vi skal videre. Men så håber jeg, at jeg fik rettet lidt op på det. Og jeg skal skynde mig at sige, at det bliver indregistreret i Susannes navn, og jeg kan ikke gøre en skade. Så er jeg ikke selv. Ja. Men skat, det ender ikke her. For på vejen hjem, lige præcis på den tur der sagde du noget, som jeg kommenterede på, så sagde jeg til dig, jeg ved på forhånd allerede alt om, hvad du vil. Hey ish, og derfor har jeg en anden lille ting med til dig. Du har lavet mange ulykker. Han har helt taget meget billeder sammen. En til. Ej, skal jeg have flere billeder? Det er ikke noget for dig, skat. Jo. Sig mig engang, hvem har pakket Det kan du slet ikke. Ja, det vil jeg gerne have lov at sige tak. Den her, Nu skal Steffen også have. Ja, den er flot. ja, det er Line og Knirke, der har pakket den ind. Nå, den er så flot. Men jeg har så pakket den anden ind. Ja, nej, det er flot. Men jeg kiggede bare på, hvad I havde. Det blev næsten lige så flot. Hvad er det nu, jeg skal næsten? Hvor er det tjekket, Steffen, at den også er i guldfarve, det hele. Ja, ja. Jeg ved jo, hvad det Og jeg vil sige, er I spændt på, hvad det er? Ja, Det er fandme også. det er hestebilen. Vi har mødtes. Hey, der er han jo. Ej, du har fået Thomas Helmig. Prøv at han er lige så høj som dig, der står han på en kasse. Nå, men jeg tager lige lidt over igen, for i dag så kommer det til at tage for lang tid. Der er meget nu. Men jeg vil så sige til dig, det er ikke fordi, da vi holdt 40 års fødselsdag, hvor det var faktisk dem af jer, der deltog. Dem af jer, der deltog på Sandes 40 års fødselsdag, der fik jeg jo sat helt op med ham og Arben og musik og band og helt lortet. Og det gik så Det tog mig et halvt år, men han kommer ikke, kan jeg sige dig. Men han er der. Men jeg kan jo sige på den måde, jeg har haft Thomas Helmig ved siden af mig i alle de her mange år. Og jeg vil sige, med tiden er jeg sgu også selv blevet lidt en fan. Jeg synes faktisk, han er en super cool fyr. Nu mødte vi ham lige, som jeg siger, man skal bare vente længe nok, så går alt i opfyldelse. Men på en eller anden måde, så er der også en anden mand, der har været i mit liv gennem mange år, de sidste 5 år, det er Victor, som jeg jo også på en eller anden måde blev rigtig gode venner med. Og som jeg også... Victor! Så I kan se det. Men, Okay. men også en af de heste, som jeg har været allermest knyttet til, specielt de første par år, hvor jeg også var med der, og jeg gik alle de her ture ud i kampbroen og prøvede at få alting. Så Victor betyder rigtig meget for mig. Helmig betyder også meget for mig. Det gør han på en eller anden mærkelig måde, fordi det er sindssygt svært at forklare. Så sådan er det. Men derfor har jeg gjort nogle tanker om, hvordan jeg kunne udtrykke min kærlighed til dig. I en eller anden form for symbolik, hvor jeg får bundet det her sammen. Det tror jeg fandme, jeg har løst. Så måske for første gang i de her 42 år, bliver du en lille bit smule imponeret. Vi giver det lige en chance. Jeg skal have flere billeder. Skal jeg billede? Nå, Nej, nu bliver det spændende. Og nu bliver det svært. nej. Nå. Det var ikke til mig. Nej. Værsgo. Hold da op. Så må du godt bruge saksen, hvis der. Jamen, det behøver Nå, det kan jeg godt. Jeg er Okay. god til det. Ja, jeg vil Sanne, sige, hun har en evne til at rive gaver. Ja, jeg er dygtig til at have gaver også. Ikke, Kim? Du kunne godt mærke det på tøjet Ej, der. hvad kan det være? En æske.
Ja, det er spændende. Nej! Nej! Hej! Hesteøreringen. Men nu vil jeg så forklare dig lidt om, hvad det er. Fordi det har jeg brugt virkelig meget tid på. Det er Victor, eller? Det er det nemlig. Det er Victor. Nej. Den her ørering, det er en såkaldt kreol, som er skabt af Mads Heindorf, som er en guldsmed inde i København. Og det er den samme guldsmed, hvor Thomas Helmig køber sine øreringe. Og det er den der. Det er en kreol. Det er simpelthen den ørering, Thomas Helmig han køber. Så det har jeg prøvet at arbejde ind, og så har jeg set nogle billeder af Victor, og så sagt, at vi får det her ting sammen. Og når du kigger på det, det er sindssygt svært at se her, så er der faktisk en lille safir i, som er lilla. Men sjovt nok, så sagde du til mig på vejen hjem, at du ikke ville ønske dig nogle af de der personlige gaver af dine venner, fordi du var bange for, at de købte et eller andet, der så flettede sig ind i dit hår. Og det var det samme, jeg sagde til ham og Mads, fordi jeg fik en skitse. Så det er noget, der er lavet specifikt til dig, og det kan jeg dokumentere, fordi til den der lille fine ting, der følger der nemlig et certifikat med, men det kan du kigge på senere. Så det har jeg fået lavet på den måde. Og derfor kan man så sige, at i de 42 år, hvor jeg har fulgtes med Helmig, så er du så tilsvarende også fulgtes med Deep Purple. Så derfor sidder en lille lilla safir. Så jeg er også lidt med, men meget lidt. Meget lidt. Men så for lige at være helt sikker på, at du ikke mister modet, så får du lige sådan en lille bitte ting, som bare er en lille ting. Og med den, det vil bare sådan være et ekstra lille ting, som er udtryk for mine billeder over den pris, du sætter på. Det er en lille Deep Purple ting, ikke? Så jeg er sikker på, at jeg Så du kan holde mod med alle de Deep Purple cirkus, og alle de uendelige gange. Og der kan man sige, at jeg er jo sådan en, der er meget kaos rundt, men jeg har sådan nogle stabile ting, jeg så holder fast i, så rigtig mange gange fredag i hele vinterhalvåret, hver fredag, så laver jeg sådan en Deep Purple bad til mig. Jeg putter varmt vand i bassinet, og kommer lidt duft i, og laver får sat højtaler, og så ligger jeg bare og hører Make Japan. Men jeg har hørt den 38 milliarder gange de sidste 42 år. Men det laver hun for mig. Så et eller andet sted tænker jeg, så jeg ikke får det helt op. Anyway. Så kommer det vigtige at sige, samtidig så vil jeg lige afslutligt sige, at det, jeg håber for dig, det er, at du til stadig vil holde alle dine drømme, vi gør. Og det har jeg prøvet at fange i den sidste gave, jeg har til dig. Så den skal du lukke op nu. Er du spændt på, hvad det er? De andre er i hvert fald spændt. Nej! Det er også fint. En ny æske fra samme sted. En æske i en æske. Det der, ja, den du sidder med der, det er en drømmering, som er designet af Mads Heindorf, og som er lavet til dig helt specielt, fordi den har også en lille safir. Det kan jeg nemlig se, ja. Og jeg har taget et citat inden fra Heindorf, som jeg har fået med mig. I drømme kan alting ske. Drømme gør os glade, for med fantasien kan vi opnå alt i livet, og vi kan ikke leve uden. Kun med drømme er vi hele mennesker. Og på den måde vil jeg runde min tale af og sige, at det har været en drøm at være sammen med dig. Og jeg drømmer om, at vi kan blive ved sammen, indtil vi ikke kan mere. Tak for en fantastisk drømmerejse og et drømmeliv, som vi har fået skabt sammen. At stå her ved din side og fejre din 60-års fødselsdag har været en kæmpe drøm for mig, og jeg elsker dig mere end nogensinde. Hold da op. Prøv lige at gøre det der igen. Der er også selvfølgelig også sat tilbage på ringen. Nej, det plejer jeg faktisk ikke. Prøv lige at gøre det igen, for jeg sidder rigtig godt for det der. Jeg er ikke så meget for det, fordi... Nej, det ødelægger skægget. Nej, det er sgu mere læberne, fordi jeg kom ned i klubben og spillede tennis, så der er gået
halvanden time senere siger til en af Nick, hvad fanden er der sket med dine læber? Hvad fanden snakker du om? De er helt sådan mærkelige. Så er det, de har smadret ind i en læbestift. Og nu har den også været skæg. Og gået rundt i halvanden time. Nu sidder det også skæg. Det er så godt. Nå, men tak for jeres tålmodighed. Som med disse få velvalgte ord, skal vi så ikke rejse os op? Jo, det skal jeg. Og så skal du udbringe en trefoldig leve. Du skal bare blive svendeskasse. Nu skal vi sidde til sammen. Det er dig i dag. Et trefoldig leve. 3 korte og et langt. Ja. Susanne Linge leve. Hurra! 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 Så er det lange. Hurra! Skål! Godt. Det har også lige fået.